Hej. Det her det er 4. afsnit med hvor Niels han skal lave tricks, og jeg skal lave filme. Okay, det giver ikke nogen mening, men jeg skal filme i hvert fald. Fotograf, selvom jeg skal filme. Ja, men nu skal vi hen til Niels. Og det kan godt være hans sugerør i. Hey der. Ja, vi starter nu. Et karatespark. Sådan noget kan han bare sgu. Han er født til at lave tricks. Han er rigtig tricks wrestler. Så kommer saltoen. En salto. Surprise! Den var lidt god, ikke? Og så det sidste, men det kom helst. Undskyld, det gik lidt galt.